Hej, velkommen til Tagdækker Midtjylland. Mit navn det er Jakob Nielsen, og det er mig, der har hjemmesiden her. Formålet med hjemmesiden det er, at du som kunde, erhvervskunde eller privatkunde nemt og uforpligtende kan indhente 3 gratis tilbud fra 3 dygtige tagdækkere, og det er i hele landet. Og det er uanset om du er på udkig efter en, der skal lægge tegltag, eternit-tag, ståltag, tagpapstag, det er alle former for tag, og det er i hele landet. Det du gør, det er, at du skal udfylde formularen med dit navn, dit telefonnummer, din e-mail, din by og dit postnummer, og hvornår du ønsker, at tagprojektet påbegyndes. Og så vil det være en god idé, hvis du beskriver tagprojektet så detaljeret som muligt, i hvert fald med hvor mange kvadratmeter taget på, og taghældningen i grader, og hvilken tagbeklædning der ønskes. Og i bunden kan du vedhæfte et billede af dit tag, hvilket også er en god idé, så tagdækkeren har en bedre fornemmelse, eller ikke fornemmelse, men kan danne sig et billede af, hvad det er, han giver til tilbud på. Og når du så trykker send, så jeg den her formular ind i en database, hvor jeg har tilmeldt dygtige tagdækkere fra hele landet, og i løbet af kort tid vil du få 3 gratis og uforpligtende tilbud. Og ja, så håber jeg, du bliver glad for det. Og det er dygtige tagdækkere, som jeg har sagt mange gange. Så ja, jeg håber, du bliver glad for siden og får noget gode tilbud, og ikke mindst et rigtig godt tag. Hej!